menneskeskæbner dukker op. Sejler en stund med eller mod strømmen. Og strømmen lukker sig atter over deres liv. København, marts 1886. Tak. Præcis klokken 8:30 skrår de over gaden og vinker op til vinduet, hvor jeg står. Mine to allerkæreste her i livet. Da efter vores daglige overture fortsætter deres rolige, sammentrængte gang ned mod Købmagergade. Købmagergade er for mor og far ikke blot byens, men livets pulsår. Her vandrede far for længe siden med sin far, når han var på forretningsrejse fra Sverige, hvor de boede, da far var barn. Og det var under disse københavnerrejser, at far kom på besøg i Væver Meyers hus, hvor han legede med hende, så mange år senere blev hans hustru. Ja, det var den gang, som far ville have sagt. Ah!